Men vi står her i den økologiske chiliproduktion, og den vi skal prøve at smage her, som jeg foreslår, det er Toluca Pink, som er en af vores 8 forskellige økologiske chilier. Og den ligger midt på vores skala her, på vores chilibarometer. Også fordi det er tidlig om morgenen her, vi står, og så prøver vi en Toluca. Ja, lad os gå i gang med det. Så hvis du prøver at tage en af de pink der. Vi skal jo smage på produkterne, så vi ved, hvad det er, vi sælger. Ja, lad os gå ud og prøve at smage. Ja. Og vi skal bare... Vi skal bare tage hele chilien og så... Altså den hele mumpen engang? Ja, og bide den af ved det grønne, og så tyk den godt og grundigt, og så synk. Og så, mens du tykker, så får du de gode smagsoplevelser. Ja. Yes. Så. Skål. Ja. Er det nu her? Den begynder ligesom at varme lidt. Er det fandme stærkt? Mhm. Ja, man vågner af det i hvert fald. Ja. Så. Den er stærk. Men, men stadigvæk ikke stærkere, end man kan komme over det. Nej, jeg synes, jeg begynder. Og få en lille tår ind i en øjenkrog. Ja, jo jo. Så, men hvis du har lyst til mere, så har vi også en Akaiolokia. Nej. Puha. Jeg tror, jeg klarer mig fint uden. Okay. Ja. Det er stærke sager. Det var en god økologisk chili fra Fyn. Puha. Jeg får de der samme hiccups som Chili Claus. Man kan simpelthen ikke lade være, det trækker simpelthen sådan sammen. I, ja. Men det er lidt forskelligt lige, hvordan man reagerer på det. Jo, det er den måned ikke også i vand? Jo, det gør når det brænder i svældet. Men det er en god fornemmelse bagefter. Ja, det er det, som man siger, det er ligesom at vinterbade, ikke? Også lige mens vi gør det, der er det rigtig koldt og ubehageligt. Når vi kommer op og bagefter, så... Så i timerne efter her, der får du sådan en god varme i kroppen. Det er helt sikkert. Jeg får se det.